Universet er 6.000 år gammelt. Det tog 4 dage for Gud at både lave jorden og solen og alle stjernerne på himlen. Det siger Bibelen i hvert fald. Ifølge Koranen så skabte Allah jorden og himlen på 6 dage, og skabte desuden også solen og månen og satte dem i kredsløb. Men spørger man videnskaben, så er det tætteste, vi kommer på en skabelsesberetning, at universet på 20 minutter gik fra at være uendelig sammenpresset til at være uoverskueligt stort. Men hvordan ved vi det, og hvem har egentlig ret? Er det religionen, eller er det videnskaben? Jeg har 3 beviser, der faktisk fortæller os, hvordan vi ved, at Big Bang det rent faktisk skete. Og en af dem har du faktisk oplevet på egen krop, uden at vide det. Men det første bevis kommer fra et sted, jeg ikke lige havde regnet med. En katolsk præst. Ham kommer vi til lige om lidt. For første bevis er, at universet langsomt udvider sig. Ved hjælp af teleskoper begyndte man allerede i 1920'erne at opdage, at fjerne galakser bevæger sig væk fra os. Og endnu mere underligt, jo længere væk galakserne var, jo hurtigere bevægede de sig. Det var lidt som at kigge på en ballon, der blev pustet op. Prøv at se her. Hvis det her det nu er jorden, og alt det her det er de galakser, der er rundt om os. Når ballonen eller universet udvider sig, ser det ud til, at afstanden mellem alting bliver større. Men det spændende var, at det også lidt lignede, at jorden var centrum for universet. For alting bevægede sig væk fra os. En katolsk præst, der også var kosmologikonnoisseur, havde en anden idé. George Lemaître hed han. For selvom det ligner, at alting bevæger sig væk fra jorden, så er det kun sådan, det ser ud, når man selv står på jorden og kigger ud. Men ser man det fra perspektivet af de andre galakser, så ligner det pludselig, at det er universets centrum, og alting bevæger sig væk fra det. Det kunne han selvfølgelig ikke bevise fysisk, for han kunne ikke tage til en anden galakse og vise det, men matematikken holdt, og Lemaître sagde derfor, at universet ikke er stillestående, men udvider sig. Og det sagde han altså før Hubble og Einstein havde fået ideen. Men jo mere alle de andre videnskabsfolk de kiggede ud på stjernerne, jo mere gav de Lemaître ret. Men Lemaître var ikke færdig her. For hvis universet udvider sig, så har det en helt logisk konsekvens. At hvis man bare tager universets udvidelse og spoler den baglæns, så vil man finde et tidspunkt i tiden, hvor hele universet har været pakket ekstremt tæt sammen, og hvorfra udvidelsen er startet. Og det er det, der er første bevis. Fordi vi kan se, at universet udvider sig, kan vi regne ud, at det engang har været lille og kompakt, som Big Bang-teorien siger. Ja, okay, det er ikke helt bevis nok i sig selv, men her kommer andet bevis på Big Bang. Det bevis kan godt være lidt svært at huske, men hvis du bare husker den her pizza skåret ud på den her måde, så lover jeg, at det hele giver mening lige om lidt. For jeg har taget til Syddansk Universitet for at møde en astrofysiker og forsker. Hun skal gøre os lidt klogere. For hvordan kan vi se et konkret bevis på, at universet blev dannet, som Big Bang-teorien beskriver det. Hvis Big Bang, hvis det tidlige univers har været sådan, som vi tror, det har været meget, meget varmt, så svarer det jo til, at vi har nærmest en eller anden form for superpartikelaccelerator, ligesom dem, vi har nede på CERN. Så kan vi regne ud, hvad fraktionen af hydrogen og helium i det tidlige univers skal være. Den skal være 25% helium og 75% hydrogen. Her er, hvad teorien siger om Big Bang. Det her er universet lige før Big Bang skete. Fysikkens love kan ikke rigtig beskrive, hvad der sker her, men det ændrer sig lige om lidt. Hov, pause. Spol lige lidt tilbage. Yes. Det her, det er universet en milliardedel af et sekund efter Big Bang. Alting er literally billiarder grader varmt. Og al den energi, den skaber på en måde et hav af partikler, kvarker og bosoner og den slags. I løbet af det næste sekund af Big Bang begynder kvarkerne at gå sammen og lave noget, som vi nok alle sammen har hørt om før. Nemlig protoner og neutroner. Det kan de, fordi universet nu har udvidet sig og køler sig ned til kun 1000 milliarder grader. Men universet bliver ved med at udvide sig. Og nu spoler vi lige lidt fremad. Efter nogle minutter er universet blevet koldt nok til, at protonerne og neutronerne de begynder at date lidt. Og så laver de første grundstoffer. Hydrogen og helium. Og i lige præcis de fysiske forhold, som Big Bang-teorien forudsiger, så vil det ske i en helt bestemt fordeling. 75% hydrogen, næsten 25% helium og så en lille smule andre stoffer. Havde der været bare lidt koldere eller varmere, så havde fordelingen været anderledes. Det er i hvert fald forudsigelsen, der blev lavet for 70 år siden. Og siden da har man faktisk kigget ud i universet for at se, om den der fordeling også passer. Og så kigger man ud i universet, kigger på det lys, vi får fra galakser, og så viser det sig, at det er de fraktioner, der er. Det var fedt, ikke? Fordi hvis det ikke havde passet, hvis der ikke havde været 25% helium cirka, så var det et kæmpe problem for Big Bang-teorien. Det skal der bare være. Man har kunnet regne ud, hvad der foregik de første 20 minutter af universets historie. Regne ud, hvad det ville betyde for sammensætningen af grundstoffer i dag. Og så kigge ud og se, ja, det passede. Og det fører os til tredje og sidste bevis, som er det bevis, du faktisk selv har oplevet uden at vide det. Jeg har sat Martin ud for at bevise det for os. For man kan nemlig stadig høre Big Bang med sådan en her, en antenne. Sådan nogle antenner her kommer i flere former. Der er for eksempel sådan en her, og sådan en her, og sådan en her. Men vent lidt,
hvordan giver det mening? Hvordan kan man måle Big Bang med en antenne? Hvis du går udenfor midt om natten og kigger op, ja, så er det for det meste bare mørkt. Udover et par enkelte stjerner. Det er, hvad du kan se af synligt lys. Men hvis du kigger op med en antenne, der kan se radiobølger, så ser himlen ikke mørk ud. Den ser mere sådan her ud. Og det her kalder man den kosmiske baggrundsstråling. Og ja, det er sådan her, det ville se ud, hvis dine øjne kunne se radiobølger. Men normalt laver vi faktisk radiobølger om til lyd. Og det kender vi for eksempel fra en radio. Og det er jo faktisk også derfor, at det hedder en radio, fordi den laver radiobølger om til lyd. Okay, så hvordan lyder Big Bang så på en radio? Er du klar? 3, 2, 1. Det her støj er den kosmiske baggrundsstråling. Og det er den samme støj, som man finder med gamle analog fjernsyn. Altså når radioantennen ikke kan finde nogen kanaler at vise dig, jamen så viser den der bare Big Bang i stedet for. Okay, så vi kan altså måle den kosmiske baggrundsstråling med sådan nogle her antenner. Men hvordan er det et bevis for Big Bang? Hvis man gerne vil forstå den kosmiske mikrobølgebaggrundsstråling, så skal man starte med lige at tænke på, at lyset det bevæger sig med ca. 300.000 km i sekundet. Det vil sige, at hvis vi står her på jorden og kigger hen på månen for eksempel, så tager det lige godt et sekund for lyset at nå fra månen ned til vores øje. Kigger vi endnu længere væk, så kigger vi hen til solen. Det billede, vi ser af solen, det er faktisk hele tiden lige godt 8 minutter gammelt. Og kigger vi længere og længere væk, så kommer vi også til at kigge længere og længere tilbage i tiden. På et tidspunkt, her rammer vi ind i den gang universet det ikke længere var gennemsigtigt, eller ikke var gennemsigtigt endnu, fordi vi simpelthen er gået så langt tilbage i tiden, at universet er så tæt, kompakt og har så høj energi, at lyset simpelthen ikke rigtig kan bevæge sig nogen vejen. Og det er egentlig det, Big Bang-teorien siger. Den siger ikke noget om universets oprindelse, den siger bare, for de der næsten 14 milliarder år siden, der er universet meget varmt og meget tæt pakket. Og det eneste direkte billede, vi kan se fra den her meget tæt pakket, det her meget tæt pakket tidspunkt, det er den kosmiske mikrobølgebaggrundsstråling. Det er det tætteste, vi får på et billede af Big Bang. Så med al den viden, al den empiri, vi har indsamlet, hvor sikre er vi så på, at Big Bang-modellen den holder? Meget. Så hvem ender med at have ret? Er det videnskaben, eller er det religionen? Okay, for at være fair, jeg har ikke fremført nogen beviser for religionen. Men på baggrund af tonsvis af observationer, kan vi altså bare sige, at alle Big Bang-teoriens forudsigelser, de faktisk viste sig at være korrekte. Faktisk er beviserne så overvældende, at flere kristne paver siden 1951 har anerkendt Big Bang-teorien som skabelsen af universet. Og for mig der er det her et perfekt eksempel på, at videnskab ikke er noget, man tror eller synes. Det er en metode til at undersøge det, man ikke forstår. Videnskab og religion skal ikke blande sammen, for de kan to forskellige ting. Religion har også sin plads, bare ikke til at forklare, hvordan naturen og verden hænger sammen. Den her video er lavet som en del af serien, der hedder Hvordan ved vi at? Så hvis du har flere spørgsmål på, hvordan ved vi at et eller andet, så skriv dem i kommentarfeltet. Husk også selvfølgelig at abonnere. Jeg glæder mig til at se jer næste gang. Hej!